høre det bare igen, det kan I godt. Og igen.
Hanne. Hentesiden. Altså, en af to svindler sig ind i den række. En. Alle, der tager ind. Svind damen.
Hvad er det nu? Nej, halvt tid. Den er skridt, jeg ved det, men jeg er ikke omkring. Er det den samme igen, eller hvad? Thank you.
venstre her til højre. Trin. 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 Den anden vej. Goddag, over så. Mangler vi ikke det her trin? Dame til venstre, herren til højre. Det er det, der er lige. Det er trækket. Det er godt.